Vi vil gerne have lov at fortælle lidt om, hvordan man kan beskære sin hortensia i haven for at få den bedste blomstring. Der findes forskellige arter, og hver art har sin måde, man gør det på. Jeg sidder her med en hydrangea macrophylla, en storblomstret havehortensia. Måden, man beskærer den på, det er, at man klipper sidste års visne blomster af, og ellers så skal man ikke klippe i den, fordi de kommende blomster, det er dem, der sidder her i endeskuddene og i de her sideskud. Hvis man ønsker at beskære sin macrophylla, så er det rigtige tidspunkt at gøre det på. Det er midt på sommeren, når den er i fuld blomst. Så bare klippe et par buketter, så er man med til at skabe endnu flere blomster det efterfølgende år. Grunden til, at jeg vælger at klippe min paniculata ned i den her dybde, er, at den på den måde bliver i stand til at sætte nogle meget kraftige skud, som er i stand til at holde de store blomster, som kommer til sommer. Her er det en hydrangea arborescens. En træhortensia, som giver store blomsterhoveder. Måden, man får den til at give gode blomster til den kommende sommer, det er ved at klippe den ned, også i omkring 20-30 cm. På den måde vil de skud, som kommer, blive meget kraftige og være i stand til at holde de store hoveder, som kommer på planten. Sorten her hedder Strong Annabelle. Her er det en hydrangea aspera macrophylla. Den vælger jeg overhovedet ikke at klippe i, fordi jeg kan godt lide den store plante. Hvis man vil, kan man klippe de visne blomster væk, men planten dækker den meget hurtigt.